lækker, så du nominerer os årets lektiebillede. Nomineret til årets klassikere!
you go to the bathroom? Can we go smoke a cigarette? I really need one. But first, let me take a selfie. Hi. Hi, Annie. I am simply nominated for our class Insta. After you go to the bathroom, can we go smoke a cigarette? I really need one. But first, let me take a selfie. After you go to the bathroom, can we go smoke a cigarette? I really need one. But first, let me take a selfie. Party rock! Party, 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 party. Nu skal vi ind og finde årets party start. Fuck, han er ikke. Hvad gør vi? Hej. Det er fordi, William, du er nomineret som årets partystarter. Og når man er nomineret i den kategori, så synes vi, det giver mening, at man lige fyrer sit vildeste move. Ja. Oh god, oh god. Det er et rigtig godt spørgsmål. Det ved jeg faktisk ikke, I'm stylish. Glock talk, big t-shirt, Billy. Watch on my wrist, but I... Nu går vi ind og finder årets stikkekone. Hej igen. Hej. Undskyld, er Andrea herinde? Ja. Fordi du er nomineret som årets stikkekone. Wow! Vi er rejst op, og du vil spille. Jo. Skal vi have sådan en klatvorm? Ja. Ja. Fordi du er nomineret i årets
undskyld, jeg forstyrrer. Ja. Det er fordi, jeg er der et gammelt ægtepar herinde. Ja. Karl og Anna, vi er ikke rigtig. Nå ja, det er nomineret til årets par. Tillykke med det. Hey baby, I think I wanna marry you. Hej igen. Silke, du er jo en del af en bedre halvdel. Så du er nomineret i årets par sammen med Emil. Nu har vi ledt efter Emil i snart over 2 uger, og nu har vi endelig fundet ham. Kom med. Du er blevet nomineret til årets par. Nej, hvor fint. Ej, hvor godt. Hvem tror du det med? Ej, det kan jeg ikke. Ej, jo, gør det. Nej, hvad vil du gerne sige til Silke? Skal jeg? Okay. Hvor mange ser det her? Sådan skolen. Hej, mus. Jeg elsker dig. Hvad er det sødt? Hey baby, I think I wanna marry you. Hej. Hej. Vi har mærket lidt kærlighed i luften her. Så kan du nominere os for årets par med Isak. Nå. Du har fået en kæreste. Og Jens er blevet nomineret som årets par. Hvad vil du gerne sige, Sofie? Jeg glæder mig til at være nomineret. Jeg er glad over det. Det er jo ikke til hende. Nå, til hende? Ja. Tak. Hey baby, vi er venner, og vi to skilles aldrig, bedste venner. Nu synes jeg, I strammer den. Hej Clara. Hej. Vi har snakket lidt med din bedre halvdel tidligere i dag. I er nomineret til Årets Skør Gokke. Kan du gætte, hvem det er? Er det Andreas? Det er det. Andrea, du er jo også en del af en bedre halvdel. Ja. Kan du gætte, hvem du er nomineret sammen med til Årets Skør Gokke? Clara. Det er rigtigt. Ja. Det er godt. Tillykke. Tak. Nu forstyrrer vi ikke mere. Og vi er venner, og vi to skilles aldrig, bedste. Hej. Er Esther herinde? Okay. Kan du gøre det med vand? Jeg tror, det er hende der. Det er rigtigt. Og vi er venner. Og vi to skilles aldrig, bedste. Hej. Hvor er jeres klasse henne? Okay, vi fortsætter lige videre, selvom de er derinde. Rasmus, herinde. Ja. Du er nomineret som årets skøre gokke. Ja. Kan du gætte med hvem? Det er fandme godt gættet. Selvfølgelig. Nej, det kommer ikke som noget rask. Det gør det ikke. Tillykke med det. Tak. Og vi er venner. Og vi to skilles aldrig. Vi kan få en ordentlig balance. Jeg tror på, det her det er kærlighed. Hej. Kan I andre snakke, der er lidt kærlighed i luften herinde? Max og Filippa, I er nomineret i årets skøre. Du er
været nomineret i årets chef. Og vi tænkte på, om du ikke lige ville facetime ham, du var nomineret med. Du var lige filmet. Ja. Hvor er hans ansigt? Du er nødt til at vise. Skal vi sige sammen, hvorfor han... Nå ja, vi er blevet nomineret. Ja. Til hvad? Årets chef. Det var hyggeligt. Vi hæpper på jer. Så kan I godt lige klappe. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'm a shine like gloss. I'm a bitch, I'm a boss. Ingrider, uden at tænke på alle ingriderne fra skolen. Så min nominering som årets ingrider er jo kun ved tak af jer. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'm a shine like gloss. I'm a bitch, I'm a boss. Hej Carl, du har jo været rigtig god ved ingriderne i år, og du har jo været så heldig at vinde ugens ingrider hver uge i hele året. Så derfor er du selvfølgelig nomineret som årets ingrider. Åh, hvad? Hej Ingrid, stem på mig. Big Willie Styles all in it. Getting jiggy with it. Getting jiggy with it. Getting jiggy with it. Getting jiggy with it. What? You on the ball with your kid? Watch your step, you might fall trying to do what I did.